på Filosofgangen i Odense i attraktiv gåafstand til naturskønne omgivelser ligger dette unikke og smukke projektbyggeri. Her er mange muligheder, kun fantasien sætter grænser. Broen, Nørregård og Finsen leverer spændende og nytænkende løsninger, både for private og firmaer med specielle kreative ønsker og behov. Kom og vær med, når vi sætter teater til salg.